Nu vil jeg vise, hvordan man laver sømandsbobler i strik. Har strikket 5 pinde glatstrik og begynder nu på første række bobler. Ved første række bobler starter jeg med en ret maske og laver så den første boble ved at tælle 5 masker ned, 5 pinde ned. 1, 2, 3, 4, 5. Her stikker jeg højre pind ind i masken 5 pinde nede og laver en ret maske i den. Så løsner jeg den øverste maske her og løsner de 4 tråde nedad her. Strammer til, strikker 3 retmasker, tæller igen ned til næste boble. 1, 2, 3, 4, 5. Ind i masken 5 pinde nede, slår om, så det er en normal retmaske. Slipper masken af der og løsner. Strikker 3 masker ret, tæller 1, 2, 3, 4, 5. Laver en maske, kaster af og løsner. Og sådan fortsætter man hele runden rundt. Sådan ser det ud, når man har strikket en pind, den første række med bobler, og nu strikker man 5 pinde med glatstrik. Nu har jeg strikket 5 pinde glatstrik, efter jeg lavede den første række med bobler, og det ser man nemmest ved, at der hvor man lavede boblerækken, der er masken lidt løs og underlig, og så tæller jeg, at der er 1, 2, 3, 4, 5 masker over, og herover der er den lidt løse maske, og der er 1, 2, 3, 4, 5 masker over. Så nu er jeg, hvor jeg startede før, og i stedet for at strikke en ret maske, så strikker jeg 3, så det bliver forskudt. Her er den første boblemaske fra første række, og her er den anden. Og som man kan se, der er der 1, 2, 3 masker imellem. Og det skal så være den midterste imellem. For hver gang man laver en ny række bobler, så forskyder man det. Så nu har jeg lavet de 3 retmasker, og tæller så 1, 2, 3, 4, 5. 5 pinde nede, og laver retmasken der. Kaster masken af og løsner. Og så fortsætter man som før med 1, 2, 3 masker og 5 pinde nede. Så man skal forestille sig, at hver gang man laver 2., 3., 4., 5. række bobler, at man laver masken ned i midt på den forrige boble, så det hele tiden bliver forskudt. En, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Hele vejen pinden ud. Nu er jeg så ved runden start igen, og efter anden række bobler har jeg igen lavet 5 pinde med glatstrik. Og nu gør jeg som på første række bobler, strikker en maske ret, går 5 pinde ned, midt på boblen. 3 masker ret, 5 pinde ned, midt på boblen under. Og sådan fortsætter jeg bare.